Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 8 af FCK's vej til Premier League. Så i sidste episode gik det jo fuldstændig forrygende, da vi vandt mod Barnsley, vi vandt mod Leeds, og vi vandt mod Birmingham. Så vi gik faktisk ud og fik 3 sejre bare på en episode, hvilket var fuldstændig fantastisk. Den her episode skal vi møde Frankrig i landsholdskampen, den vælger jeg at spille. Vi skipper Skotland-kampen, og så spiller vi selvfølgelig Reading og Preston-kampen. Og meget spændende kamp egentlig. Jeg regner med, at vi kan vinde de der 2 med FCK. Reading ved jeg ikke helt, jeg ved ikke, hvor godt deres hold er endnu i hvert fald. Frankrig bliver selvfølgelig svær, men ja, lad os nu se. Og igen, drenge, altså over 200 likes, I bliver ved med at fortsætte med det der 200 likes, det er fuldstændig fantastisk, og jeg har sagt 150 likes hver gang, så kan vi måske komme over 175 likes denne gang. Fuldstændig sindssygt, drenge. Tusind tak for støtten i hvert fald. Jeg håber, vi kan gøre det. Så husk at smide like, hvis du vil se flere af de FCK's veje til Premier League. Og så grunden til, at det ikke er kommet ud i en uge, er simpelthen på grund af, at jeg ikke har haft rigtig tid til at kunne op til den. Altså, jeg nyder at lave serien stadig, men jeg har simpelthen ikke haft tid. Så undskyld for det i hvert fald. Jeg lover fra nu af, at der vil i hvert fald måske godt... Jeg regner med, at der kommer 2 gange i ugen i hvert fald mindst, ellers er det en skuffelse i hvert fald. Så er der i hvert fald en eller anden grund, og så har jeg nok ikke lige tid på det tidspunkt. Så I kan i hvert fald regne med 2 gange i ugen fremover. Og vi kan altså se her, lige nu ligger vi altså på førstepladsen i vores kvalifikation til VM, og Danmark ligger egentlig et godt stykke over. Vi ligger lige 1 point over Tyrkiet, vi ligger 4 point fra Frankrig, vi kan komme hele vejen til 7 point fra Frankrig, hvilket kunne være fuldstændig fantastisk. Og nu, jeg kan faktisk se, at Tyrkiet allerede har spillet deres 5. kamp, så det kan faktisk sige, at hvis vi vinder den her, så kommer vi 4 point fra anden pladsen, hvilket kan være fuldstændig fantastisk, dreng. Og dreng, startopstillingen for vores første kamp i den her episode bliver altså som sagt med Danmark, og vi kommer til at stille lidt anderledes op i hvert fald, hvad vi har gjort i forhold til de andre episoder, hvor vi stiller op med Smeichel på mål, vi stiller med firemandskæde den her gang, vi stiller med Angersen, Bøjlesen på baksene, og Vestergaards og Kjær på centerbaksene. De 3 center med, og der er lige en center defensive med, det er Højbjerg, Vass og Delaney, så defensive med bliver Eriksen, og de 2 front bliver Braithwaite og Jørgensen. Lad os springe ud til den sindssyge kamp mod Frankrig. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, om vi kan gå ud og slå det her franske landshold. Ja, vi spiller altså på udebane mod Frankrig, så selvfølgelig det her, det skal nok blive en spændende kamp, og hvis vi taber, så ved jeg ikke helt, om vi kan kalde det en skuffelse. Trods alt er det det franske landshold, vi skal huske der. Blandt der til Braithwaite, det er flot et 2, og det er Braithwaite allerede igennem afslutter, og det er fantastisk, kom det ind af Koscielny, må man sige. Efter 3 minutter havde vi allerede en chance for at gøre det til 1-0, holy shit. Åh, Fekir, du skal ikke ned ad banen der, du skal ikke ned ad banen til Delaney, kan du få ham stoppet, han vil godt over til venstreben, det vil han så åbenbart ikke. Smækker den over. Angersen, den skal clears den der. Der er ikke offside af der. Det er fantastisk reddet derinde, må man sige. Men jeg ved heller ikke, hvad Angersen laver i den situation. Så skal vi passe på. Nej. Koscielny. Det er godt taget derinde af Kasper Schmeichel. Og så får Frankrig altså også lige vist, at de sagtens kan være med i kamp. Nej. Væk med den. Oh my god. Og så får de altså hættet den ind til 1-0. Koscielny, men sanden, mine damer og herrer, den holdt sgu ikke længere efter 36 minutter, så kom vi altså bagud mod det her franske landshold, desværre må man sige. Og så bliver der fløjtet til halvlejen, dreng. Vi er desværre bagud 1-0 mod det franske landshold, men vi er slet ikke færdige nu selvfølgelig. Og hvis jeg kender en mand, der godt kan score mål i hvert fald, så har vi ham på bænken, men sanden, Andreas Cornelius, har vi selvfølgelig udtaget til truppen, og han kommer ind i stedet for Braithwaite, og så lad os håbe, han kan få skabt noget op i det angreb. Jørgensen, ned ad banen, kan vi måske købe en kontra lige efter det der stolpeskud-agtigt. Det er i hvert fald godt lavet. Andreas Cornelius med afslutning. Vi callede den, drenge. Vi callede den. Andreas Cornelius gør det til det, drenge. En udligning fra Danmark. Andreas Cornelius, kongen. Godt spillet her i hvert fald. Godt spillet. Andreas Cornelius, kan du få den taklet? Det er Nikolaj Jørgensen dog. Undskyld, han gør det til 2-1 i 57. minut, drenge. Få minutter efter gør Nikolaj Jørgensen det angrebspartneren med Andreas Cornelius. Og 2-1, drenge. Sådan. Andreas Cornelius til Nikolaj Jørgensen. Nikolaj Jørgensen med bolden. Nikolaj Jørgensen, du mister den et super dumt sted, hvor vi ikke engang har vores midtbanespiller med hjem. Griezmann med afslutning. Rammer stolpen. Holy shit, hvor vi heldige, Griezmann. Hvad laver han i den her kamp? Han skal jo sætte de der bolde ind. Det er ekstra tid, drenge. Vi har bolden nu. Vi skal egentlig bare holde på den. Vi gør det, drenge. Vi gjorde det. Vi vandt over det franske landshold i kvalifikationen til VM. Hvor er det vigtigt, drenge, at vi får lavet den her. Så vi kom bagud i 38. minutter eller andet. Og så troede jeg egentlig, det ville gå galt. De havde rigtig mange chancer. Jeg vil nu også sige, at de havde mindst fortjent uafgjort Frankrig. Men vi var bare skarpest på vores chancer, som I nok også kan se på stats. Sådan her. Jeg er tilfreds, det må jeg godt nok sige. Okay, jeg har lige fået en meddelelse fra FCK. Kære Mads, som vi diskuterer i begyndelsen af sæsonen, har vi investering i talentudvikling hele tiden været et vigtigt mål for klubben. I øjeblikket ser det ikke ud til, at vi når dette mål. Tjek venligst dine specifikke målsætninger, som vi gav dig igen, og gør det bedste for at indfri dem. Med venlig hilsen,
bestyrelsen i FC København. Så der er nogle målsætninger, de ikke er helt glade for, og det kan jeg også godt se her til den udvikling, der var de faktisk godt. Vi skal jo kontrakt med to spillere fra dit ungdomsakademi til position som angriber. Okay, så vi skal have to angriber fra ungdomsakademiet. Det gør vi lige lidt senere, ellers gør vi nok i næste episode, det finder jeg lige ud af. Men i hvert fald, så er det mod Skotland nu, drenge, og jeg glæder mig til at se den her kamp. Vi skal som sagt simulere den. Grunden er, at det ikke er den vigtigste, og jeg vil godt ud og spille to FCK-kampe i hvert fald i den her episode, så lad os se, hvad der kommer til at ske. Eriksen får scoret til 1-0. Fantastisk start for os, må man sige. Og Frankrig kommer desværre foran 1-0 mod Østrig, hvilket gør, at de stadig hænger lidt fast i os. Tyrkiet, er det ikke også den, der lige bag os? Det tror jeg, det er. Kommer desværre også foran. Der sker ikke rigtig meget andet i den her kamp. Og Skotland får faktisk udlignet her. Det er faktisk rigtig dårligt nyt. Rigtig dårligt nyt. Og kører de faktisk den her hjem? Det tror jeg, de gør. Det gør de også. 1-1 ender den desværre. Frankrig ender faktisk også 1-1, og Arnautovic får lige scoret for Østrig. Men ja, skidt. Og ja, drenge, så skal vi ud til en anden kamp i den her episode, og det bliver simpelthen for FCK. Selvfølgelig, vi skal mod Reading på udebane, og vi stiller egentlig op nogenlunde, som vi plejer. Så ja, lad os bare springe ud til kampen og se, hvordan det kommer til at gå. Jeg er meget spændt på den her kamp på grund af Reading. Jeg ved faktisk ikke, hvor de ligger i tabellen, hvilket er meget... Jeg ved ikke, hvad, om jeg skal være bange for dem så, eller hvad jeg skal. Det skal i hvert fald nok blive en spændende kamp, tror jeg. Ej, nej, Kron. Kron, det var alt for farligt det der. Holy shit, det skabte lige pludselig en god chance for Reading der. Kron kommer altså ind til Falk. Falk ligger videre til Verbitz. Verbitz med afslutningen, og den rører til Daniel Vaz. Og Daniel Vaz gør det til 1-0 efter 30 minutter, drenge. Hvor det nemt. Delaney. Du taber den på et meget dumt tidspunkt. Og Sanka får heldigvis clearet. Falk. Det er for farligt der, det er alt for farligt, drenge. De må helst komme til en afslutning, og det er fantastisk reddet af Anna Rup Mosen for endnu en gang i sæsonen. Oha, Daniel Vaz med bolden. Daniel Vaz løber forbi, lægger den op til Rasmus Falk. Rasmus Falk afslutter og sætter den ind til 2-0 efter 39 minutter, drenge. Vi styrer den her liga lige nu og er på vej til Premier League. Sådan. Sidste chance Reading lige en halvlejen. Lad os håbe, de ikke kan få skabt et eller andet ud af det her. Det vil være træls. Og den røg ud til målspark, og der bliver fløjtet til halvlejen. 2-0 til pausen, hvilket har været fuldstændig fantastisk for os. Vi har fået en super god start, og kører altså bare videre på vores form her for tiden. Til anden halvlej vælger jeg lige at skifte Tutu ud på, Tutu ind med, i stedet for Verbitz, og jeg skifter Baskim ind i stedet for Falk. Og så lad os se, hvordan vi kommer ud til anden halvlej. Baskim, du får den taklet. Baskim smækker den nu til selveste Andreas Cornelius. Hvordan brænder han den der? Han har meget energi, der ikke er blevet brugt endnu. Tutu ned ad banen. Tutu kommer helt ind. Lægger en skrop bagud til Andreas Cornelius. Og den skal han score på. Nej, det er løgn. Det er løgn. Cornelius bliver skadet. Han er i topform her på tiden. Er du seriøs? Der er ikke andet end at gøre en skift Cornelius ud over. Vi sætter sådan sådan derhen. Og så må vi håbe for alt og alt, at han ikke har skadet i lang tid. Det vil være et meget ret for os. Men der bliver kamp flot af, og den ender 2-0 til os. En decent nok kamp. Vi kommer ikke rigtig til så mange chancer i anhalv, men det er fint nok. Vi går hen og vinder, og det er selvfølgelig det vigtigste. Nu er spørgsmålet så bare, hvor lang tid er Cornelius skadet? Og det er det første, vi selvfølgelig skal ind og tjekke. Cornelius, hvor lang tid er du skadet, min ven? Og han er skadet i 4 uger. 4 uger, drenge. Det er lang tid, vi skal undvære. Men sådan er det jo. Der er selvfølgelig ikke andet at gøre der. Og ud til den tredje og sidste kamp skal vi altså mod Priston, som lige nu ligger på 12. pladsen. Hvilket betyder, vi pretty much skal ud og vinde mod der. Og jeg tror ikke, der er andet end at sige. Lad os lige gå ind og sætte det på verdensklasse, selvfølgelig. Og lad os springe ud til den tredje og sidste kamp i den her episode. Ændringen er simpel. Tutu og Dolberg starter ind i stedet for Verbitz og Cornelius. Og kunne starte også ind i stedet for Kron. Lad os komme i gang med tredje og sidste kamp i den her episode. Selvfølgelig er det her et hold, der ligger på 12. pladsen, og det er måske et hold, vi skal slå, men der kan nok være nogle naver på nogle af spillerne, i hvert fald blandt andet Dolberg, som ikke har spillet i lang tid, som nu skal op og spille topangriber, og højst sandsynligt afgøre den her kamp. Og Daniel Vaz, altså, man må sige, han har ikke været den bedste til frispark her for tiden. Kan få en sparket lidt bedre, han får en lige sparket over mål, desværre. Og så bliver der fløjt til halvleg. Jeg må indrømme, der er ikke sket en skid her i første halvleg. Der er kun sket lige én chance eller noget. Ellers har der slet ikke været noget spil eller noget. Ingen chancer. Og jeg tror egentlig, vi skal have en udskiftning i det offensive. Vi smækker Dolberg ud og smækker Santander derind. Og så smækker Kusk ud og putter Manko ind. Og så må vi håbe, de to kan gå ind og lave en lille forskel i hvert fald på vores hold. Det er faktisk udmærket spillet af Priston. Det kan godt blive farligt det her. De får ikke lov til at smække den ind over. Det får de så i 57. minut. Gør de det til 1-0 Priston. Holy shit, det var vej til at blive en kæmpe skuffelse det her. Delaney med bolden. Delaney
Delaney ser løbet for Falk der. Falk har chancen for at udligne og ligger der over et langt hjørne og gør det til 1-1 efter 61 minutter. Vi kan svare hurtigt igen, drenge, og gør det til 1-1. Sådan. Sidste chance. Daniel Vaz til Delaney, til Vaz, til Falk. Falk ligger op til Santander der. Videre til Delaney. Delaney ud til Josef Tutu. Tutu ind i banen. Tutu får den lagt videre, og Santander kan ikke komme til den. Kan vi få den hættet ind? Det kunne være så vigtigt. Santander får den hættet til Falk. Og Falk ud til Amankwa. Amankwa, du skal bare ned ad banen nu. Få slået det indlæg, der måske kan afgøre kampen. Kan du trække ind? Du får trækket ind. Amankwa kommer ned ad banen. Smækker den ind over. Ligger til Santander. Sikke en redning i overtiden. Hvad laver? Hvad sker der? Og der bliver kampen fløjt af. Hvordan redder Prister målmand den der bold? Holy shit. Det er altså Anders Lindegaard, men sand den dreng, der står inde i mål og gør sådan, vi ikke får vundet den her kamp. Prøv lige dyrk den her redning her. Vi kommer altså her i løbet, og læg mærke til, hvor meget fart der er i den header der. Det er jo sindssygt. Og han får den reddet, Anders Lindegaard, og ødelægger sejren fuldstændig for os, og vi får desværre kun en uafgjort. Så en lidt ærgerlig slutning måske med kun en uafgjort, men jeg håber selvfølgelig stadig, at du nød episoden, og jeg håber, at vi kan komme over i hvert fald de 150 likes, måske 175 likes. Jeg ved ikke, om jeg sætter det for højt. Det håber jeg selvfølgelig ikke, jeg gør. Tusind tak for supporten her for tiden, i hvert fald, drenge. Det betyder sindssygt meget. Men i hvert fald, husk selvfølgelig at smide like, i hvert fald, hvis du skulle lide videoen. Subscribe selvfølgelig, hvis du er ny. Og ellers så gerne at sige, at vi ses til næste video. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always reppin'. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I